Hvad foregår der? Vi kigger her. Nå ja. Ja. Hvor mange fingre har Nicolaj der? En. Rigtigt. Hvor mange har han der? Ko. Ikke en ko. Så siger vi 1. Vi hedder 1. 2. 2. Rigtigt. Så tager du 3. Hvor mange har han der? 8. Nej. Nej, Patrinka. Det har vi gjort 100 vis gange. Vi hedder jo 5, Nikolaj. Hvor mange har Nikolaj så der? Nej, nej. Patrinka. Vi bilder ikke Nikolaj. Så siger du undskyld til ham. Undskyld. Godt. Ikke Jon. Vi bruger altid en tryllestav, når vi tryller. Den her er den der. Den røde hænger sammen med den blå, og den gule hænger sammen med den lille. Det får man ikke nu, ikke nu. Ej! Jeg tror, jeg åbner den sindssygt. Er I klar? Åbner den bare. Ja, ja! Så skal du bare ringe med den alt, hvad du åbner. Jeg går fuldstændig i stykker. Lea, hvor mange år er du, Lea, så? Ja, du er nemlig fedt. Det er Lea, hun så skal. Oh. Oh.